Jeg har simpelthen solgt handicap-p-pladserne. De er væk. Fint, super. Dem skal ikke spekulere på mere. Prøv at høre, det er det, jeg siger. Hvem, hvem har købt? Det har jeres nye nabo. Fun City. Fun City, hvad helvede er det? Det er ikke bygget endnu, men det er et kæmpe stort tysk lejeland. Ja, det bliver dobbelt så stort som jeres. Du står ikke og fortæller os, at der kommer et lejeland til, vel? Jo, og de har 35 lejelande i hele Europa. Men du synes ikke, det er en tvivlsom investering? Jo. 5 millioner i hoppekugler, hvis der ligger endnu større kuglebassin lige ved siden af. Det er fuldstændig enig, det er åndssvagt. Ja, det er det. Hvorfor har du ikke sagt det, mand? Jamen, jeg er jo ikke ejendomsmaler, vel? Altså, hvad? Jamen, hør nu her. Kurt, for helvede! Det kommer da ind på, hvordan jeres lejeland bliver Happyland. Happy land. Prøv lige at lægge mærke til ordet happy. Fun er altså også godt. Ja, det er måske mere internationalt. Hvorfor? Det ved jeg ikke, men vil du ikke hellere have fun, end du vil være happy? Jeg vil hellere have happy. Vil du det? Hold nu op! Hvorfor har du ikke lavet et deep scan på det projekt, Kurt? Jeg gik derud fra, at I havde undersøgt markedet. Vi undersøger aldrig noget, jo. Jamen, det er da jer, der køber. Så må han Moody sgu da vide. Ja, det tror jeg sgu nok, at han gør. At der kommer et lejland. Ja, ja. Det har han da vist hele tiden. Det har han. Det er ham, der er skurken.